kan godt lide grønlandske kvinder, hva'? Jeg kan godt lide alle slags kvinder. Tror du, det er en rigtig galep, hva'? Jan, han er sygeplejerske på Sana. Sygeplejerske. Besøg i billedet af ham. Det er jo bare sådan noget, så. Hvor har du været? Hjemme hos hende. En pige? Ja. Jeg forstår sproget. Gør en anden de forskel. Det er lige meget gør sig med, de hader os. Hvad betyder egentlig galek? Rigtig narsur. Galep betyder, at du gør dig selv til offer. Du vælger at bruge din knytnæve for at udtrykke din smerte. Der er kommet brev fra din far igen. En kære søn lader skrive. Hudløst ærligt. Intet skjult. Tak liv for det vackra. Tak liv för kärlek som du gav. Hvordan er galek? Galak. Galak, det var en